Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi reagere på en video, som Mr. Utrolig han har lavet. Så lad os bare komme i gang. Velkommen til denne video. Mit navn er Mr. Utrolig, og du skal nu deltage i den ultimative challenge. Reglerne er simple. Gennem 15 runder skal du undgå at tænke på det samme som mig. Tænker vi på det samme, så taber du. Og pas på, det bliver sværere runde efter runde, og til sidst skal du være ret kreativ for ikke at blive smidt ud af spillet. Jeg er så gammel, at jeg giver dig 3 liv, som du må bruge mod mig. Hvis du er ekstra hardcore, så spil kun med 1 liv, men lad os så komme i gang. Første runde. Tænk på et tal mellem 1 og 100. Jep, et hvilket som helst tal. Okay, jeg har aldrig nogensinde set videoen før, så jeg siger bare den tilfælde. Jeg tænker på 74. I derude må også godt gætte med. Jeg tænker på 74. Hvis du tænker på tallene 47, 96 eller 13, så mister du et liv. Tænk så på noget grønt. Der er ret mange muligheder at vælge mellem. Jeg tænker på et blad. Altså fra træerne. Hvis du tænker på en pære, Faxi Kondi eller bræk emojien, så ryger et liv. Okay, jeg tror godt, du forstår lejen nu. Tid til runde 2. Tænk på en tegnefilmsfigur. Jeg tænker på Minnie Mouse. Altså Mickey Mouse, bare i pige-versionen. Fordi jeg lige har lavet en video om det, så siger jeg den ternede ninja. Jeg siger også Anders Sand fra Disney og Phineas fra Phineas og Ferb. I runde nummer 3 skal du tænke på et køkkenredskab. Jeg tænker bare på en kniv. Du mister et liv, hvis du tænker på enten et piskeris, en kartoffelskræller eller en dåseåbner. I runde 4 vil jeg gerne have dig til at tænke på et legetøj. Jeg tænker på sådan noget, der er plastik, altså sådan nogle plastik-lastbiler på et tidspunkt, de der små legetøjsfigurer. Hvis du enten sagde Lego, Rubik's terning eller Barbie, så mister du et liv. Hvad med en dansk YouTuber? Her skal du virkelig passe på. Når min kanal hedder Stitch og Malerimer-fan, så bliver jeg nærmest nødt til at sige Malerimer. Hop ind og subscribe til hende, hvis du ikke har gjort det endnu. Vigtigt. Og husk at like alle hendes videoer. Og den her video, hvis du godt vil se en part 2 med en af hans andre videoer. Farvel til dig, hvis du sagde Morten Mønster, Shazza Mika eller Mark Tange. Lidt simplere. Jamen i runde 5 skal du tænke på et grøntsag. Jeg siger en rød peberfrugt, fordi det er min yndlingsgrøntsag. Det er skidt, hvis du sagde agurk, løg eller aubergine. Hvad med en frugt? Jeg er sikker på, at jeg nævner dit gæt nu. Jeg siger hindbær. Nej, jo, hindbær. Fordi det er også et af mine yndlingsfrugter. Du er ude, hvis du sagde kirsebær, melon eller banan. Er du her stadigvæk? Jeg tror, det er tid til at skrue sværhedsgraden lidt op. Vi er nu oppe på normal niveau. Her i runde 6 bliver det lidt farligt. Du skal nemlig tænke på et våben. Jeg siger en pistol. Lige meget hvilken en, bare en pistol. Jeg håber ikke, det er dit sidste liv, for hvis du sagde bue, økse eller spyd, så er du ude nu. Hvad med noget mere lækkert, som en snack? Jeg ved ikke helt, hvad I derude synes snacks er, men jeg siger bare kiks. Fordi det kan jo godt lige være sådan en lille hurtig snack, hvis man er lidt sulten. Min gæt er popcorn, chips og vingummi. Er du bange for mørket? Det håber jeg ikke, for i runde 7 skal du tænke på et monster. Kender I godt, det der farlige eller mesterlige monsterbørn? Der er det, der er sådan et sengemonster, der bor under en af deres senge. Det er den, jeg tænker på, den der lille bitte nuttede en, der bor oppe i himlen. Nej. Hvis du sagde vampyr, varulv eller zombie, så må du hellere pakke dine ting og smut. Hvad med en dansk musiker? Kan du tænke på sådan en? En dansk musiker, 100% Caroline Funder. Jeg kender hende privat. Jeg elsker Caroline Funder. Hop også lige ind og hør lidt af hendes musik, hvis du godt er nysgerrig på nye musikere. Hvis du sagde Gobs, Anton Vesterlin eller Tessa, så mister du et liv. Runde 8 er for dem, der elsker geografi, så du skal nu tænke på et by i verden. Jeg har ikke geografi, så jeg er ikke så god til geografi.
men en by i verden, Bruxelles, fordi der har jeg boet før. Det ligger i Belgien. Tokyo, New York og Aarhus er alle sammen ude. Prøv så at tænke på et fag, man har i folkeskolen. Jeg har en lidt lyst til at sige svømning, men det ved jeg ikke helt, om det gælder, for det er jo ikke alle, der har svømning i folkeskolen. Så jeg siger billedkunst. Super ærgerligt, hvis du tænker på matematik, biologi eller samfundsfag. Der var jeg heldig. Det 9 handler om at tænke på en sportsgren, man kan dyrke udenfor. Jeg siger udenfor basket. Det kan man godt lave udenfor. Sagde du svømning, løb eller tennis, så kostede det dig lige et liv. Hvad med et bogstav i alfabetet? Prøv at tænke på sådan et. Du taber garanteret nu. Sorry, jeg kom lige til at pause den lidt for tidligt. Jeg siger S. Nej, jeg siger M for malerimer. Nej, det gør jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg siger bare V. Jeg ved ikke hvorfor. Bare fordi det står der, så får jeg bare lyst til at sige V. M, R og Ø. Ja, der fik jeg dig vist. Gjorde jeg ikke? Prøv lige malerimer, ikke også? Malle, det starter jo med M, og rimer, det starter jo med R. Jeg var så tæt på både at sige M eller R. Okay, hvorfor var jeg så heldig der? What the beep? Hvad? What? Jeg var heldig. Oh my god. Lad os komme videre. Nu er nået runde 10, skruer vi sværhedsgraden op, hvilket resulterer i, at jeg nu må gætte på 4 ting i stedet for 3. Så er du måske nået langt, men nu kan du umuligt vinde over mig. Runde 10 er en farverig en af slagsen, for jeg synes, du skal tænke på en farve. Der er jo mange at vælge imellem. Og husk, lyse og mørke variationer af farver er forbudte, så for eksempel lyse eller mørkeblå gælder også som blå. Jeg siger lyserød. Hvis du tænker på orange, grøn, pink eller hvid, så har jeg dårlige nyheder. Tænk nu på et dyr, der lever i havet. Det her bliver nok din aller sidste runde. Jeg tænker på en skildpadde. Er du klar til at sige farvel? Min gæt er nemlig en søstjerne, en ål, en krabbe og en saltvandskrokodille. Oh my god. I runde 11 er jeg blevet lidt tørstig, så du skal nu tænke på en drikkevare. Jeg siger bare helt normalt vand. Mine drikkevarer er juice, kakao, iste og milkshake. Okay, jeg kan godt mærke, at det begynder at blive lidt stramt for dig nu. Så fremover giver jeg dig lige 2 sekunder ekstra at tænke i, men kun hvis du liker og subscriber lige nu. Har du gjort det? Godt. Så går vi videre til runde 12, hvor du skal tænke på en mobilapp. Hvor heldig jeg faktisk er, jeg slet ikke har mistet nogen liv deroppe endnu. Men en mobilapp, der siger jeg enten Snap eller TikTok. Jeg siger TikTok. Please ikke det. De apps, jeg har udvalgt, er Instagram, Google Maps, Duolingo og Discord. Hvad med et dyr, Der føler jeg, at jeg var meget heldig. der kan flyve? Jeg siger en måge. Farvel til alle, der sagde solsort, stork, ejre og selvfølgelig Quetzalcoatlus. Men seriøst, hvordan kommer den her med igen? Det her er lidt af en konkurrence, så hvad med at tænke på en sportsgren her i runde 13? En sportsgren, jeg siger kæphest. Fordi det er altså en sportsgren, der er bare ikke så mange, der går til det. Så jeg siger kæpheste. Smut håndbold, smut cricket, smut skiløb og smut spydkast. 13 er ulykkens tal, så du taber helt sikkert nu, hvor du skal tænke på et tøjmærke. Et tøjmærke. Jeg kender ikke så mange tøjmærker, undtagen Nike, Adidas og H&M. Og jeg tror, han siger i hvert fald enten Nike eller Adidas. Jeg tror ikke, han siger begge dele, så jeg siger H&M. Altså Hennes & Mauritz, ja. Hvis du sagde Nike, Adidas, Puma eller Calvin Klein, så mistede du lige et liv. Prøv lige, jeg havde gættet på, at han enten ville sige Nike eller Adidas, så sagde han bare dem begge to.
Hvad? Hvorfor callede jeg den lige? Oh my god. Okay, wow. Du har godt nok klaret det godt indtil videre, hvis du stadig er her. For nu skal vi faktisk til anden sidste runde, og derfor vil jeg nu overhovedet ikke være sød længere. Nu kommer du helt sikkert. Undskyld, jeg lige afbryder. På en måde synes jeg, at det her det er et voldsomt cute billede. På en måde synes jeg, det er sådan lidt nøjeren. Sådan, altså overvej de der øjne. Puha. Runde nummer 14. Tænk på en planet fra vores solsystem. Enten så skal jeg tage Mars eller Jupiter. Jeg tager Jupiter. Jeg håber, jeg udtaler det rigtigt. Og bare lige, jeg er ikke så god til sådan noget med rummet og sådan noget, så jeg ved ikke engang, om den er i vores solsystem. Det tror jeg, den er. Det ved jeg ikke. Ja. Jeg er ikke så god til alt sådan noget der. Du troede sikkert, du var speciel, da du sagde Merkur, Uranus, Neptun eller Jorden. Men nej, intet slipper forbi mig. Har du et liv tilbage, så sig farvel, for du skal nu gætte på en hunderace. Jeg har faktisk set en labrador. Hun er 12 år gammel, og hende har jeg sikkert set før. Jeg siger en... sådan en, hvad hedder den nu? De der bittesmå hunde der, en chihuahua. Det var den, jeg ledte efter. Er du klar på min gæt? De lyder som følgende. Labrador, Chihuahua, Nej! schæferhund. Men nu kommer Jeg nåede lige at miste et liv. Lad os lige hurtigt se videre. den 15. og aller sidste runde. Hvis du overlever den, så er du officielt et supergeni og en legende. Men jeg tror ikke, du kan gøre det, for der er nogle lidt andre regler. Foran dig ser du 3 kopper. Jeg har gemt mig i en af de her kopper, så du skal nu tænke på en af dem. Og hvis du kommer til at tænke på den kop, som jeg befinder mig i, jamen så har du altså tabt, uanset hvor mange liv du har tilbage. Er du klar? Tænk på en kop. Jeg skal nok give dig god tid. Når man laver sådan noget her, ikke også? Selvfølgelig, hvis jeg lavede sådan noget, så vil jeg altid sætte den i midten. Eller i den der. Jeg vil aldrig nogensinde sætte den i den derovre. Eller nej, jeg bliver så meget trigget. Ved du hvad, jeg siger bare en eller anden. Elle, bælle, mig fortælle, du slap fast fri. Væk fra den beskidte luft. Jægeren skød, du er død. Tæl til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Så vi skal... Jeg spiller med nogle lidt mærkelige regler, så vi skal tage den derude. Vi prøver bare os frem. Tag den her. We take this one. Nej, jeg tager den her. Hej. Tillykke, hvis du har vundet. Hvad? Enten en af de klogeste Oh my mennesker god. i verden. Skriv, jeg gjorde det ned i kommentarerne, hvis du klarede det hele. Subscribe og like også, hvis du gerne vil have flere udfordringer som denne. Men ellers så ses vi i den næste utrolige video. Tak fordi I gad at se med på den her video. Jeg glæder mig allerede til næste gang vi ses. Hej hej. Husk nu også lige at gå ind og tjekke Mester Utroliges kanal ud.